Hej alle sammen, velkommen til Repairguide.dk og velkommen til en ny video i en ny produktkategori. Hvis du skal ud og købe en ny computer i morgen, en bærbar computer, så vil du nok kigge på en Asus, HP, Lenovo, Dell, MSI måske eller et brand du tidligere havde haft gode erfaringer med. De færreste af os vil nok ikke gå ud og købe et ukendt brand, fordi vi ikke kender kvaliteten. Da jeg så spæksende på den her maskine, vi skal kigge på i dag, så blev jeg simpelthen nødt til at sige ja. Det er ikke nogen hardcore gamer-maskine. Til gengæld så er det en office-maskine med masser af muskler. Det her det er NinCare. Jeg håber jeg siger navnet rigtigt, ellers så undskylder jeg. Det er ikke en hardcore gamer maskine. Du kan sagtens spille på den, men det er altså ikke hardcore gaming. Til gengæld så er det en fuld loaded office maskine med masser af muskler. Og jeg har ikke tænkt mig at køre 20 benchmark eller 20 spilletest. Det, der er vigtigt for mig, det er, hvor god er den her maskine til dagligt i det arbejde, jeg laver. Og det er videoarbejde, det er videoredigering, det er videorendering. Så der skal altså være nogle muller i den her maskine til at lave det stykke arbejde. Og sidst men ikke mindst, så skal batteriet altså være i orden, og producenten skal holde, hvad de lover med hensyn til batteriet. Så øh, jeg har altså lavet en DaVinci Resolve-test på den her maskine, og den har overrasket mig. Det kommer I til at se. Men øh, vi skal snakke lidt specs, og vi skal snakke lidt øh, priser. Så lad os pakke maskinen ud, og lad os se, hvad vi får i æsken. Allerførst har vi lidt Keyboard Stickers og lidt andre klistermærker. Her der står faktisk Nikki. Så lad os bare kalde den her maskine Nikki fra øh, nu af. Lidt øh, sjove stickers, man kan sætte på sin laptop. Og så har vi lidt Keyboard Stickers her, fordi man har fra Nikis side godt vidst, at øh, man kan ikke lave en maskine med alle verdens keyboard på. Produktionsomkostningerne for det er simpelthen for høje, så man har, har sparet den del væk for at kunne lave en lækker maskine, men man laver altså ikke maskinen med nordisk keyboard, europæisk keyboard, amerikansk keyboard osv. osv. I stedet for, så får man altså en lille vifte her af keyboard stickers, som man så kan sætte på. Her i Danmark, der har vi jo A, e, Ø og O, og der kunne vi måske bruge en af dem her, måske den tyske her, der har vi noget, der næsten tilsvarer A, e, Ø og O. Men øh, hvis man er gavet keyboardtaster, så kan man nok hurtigt finde ud af, hvor de her øh, bogstaver sidder, men der er altså en øh, vifte af keyboard stickers også. Hvis vi lige flytter den bærbare, så har vi her en charger og det er en 65 watt charger. Det er godt nok en tung dreng den her. Det virker som meget, meget god kvalitet. 65 watt charger. Vi har et USB-C til USB-C kabel i meget, meget lækkert braided øh, model her. Virkelig lækkert kabel. Og så tænker jeg, at vi har en lille kom i gang guide hernede. Ja, der er en øh, lille guide til øh, firmware download blandt andet og en kort introduktion til maskinen, og her er der et lille Warranty Certificate. Men lad os kigge på maskinen her og snakke lidt specs, så kan vi lige starte den op. Det er en AMD Ryzen 5 7535 HS Mobile processor, der sidder i den her. 6 core, 12 tråde og max turbo på 4,55 GHz. Som I kan se her, lægger 14 tommer skærm, 2,2K i 60 hertz og 100% sRGB. 16 GB RAM er der i maskinen. Det er DDR5 RAM på 6400 MHz. Og så sidder der en enkel M.2 SSD i af modellen 2280 på 1 TB. Og selve interfacet, som vi kommer til at se, når vi skiller den ad, det er altså PCI Express, der er monteret på den her. Maskinen kommer med Wi-Fi 6 og Bluetooth 5.3, eller også er det rent faktisk Bluetooth 5.2. Det er lidt usikkert, da Nikki skriver 5.2 på marketing, men der står 5.3 i -sheet. Så jeg ved altså ikke, om det er 5.2 eller 5.3 version Bluetooth. Den her maskine har også backlit keyboard, og det kan man tænde i to levels. Vi kan lige prøve lidt senere at skrue lidt ned for studielyset og se, hvordan det arter sig her på keyboardet. Men man kan altså få lys i tasterne også så hvis man sidder i mørke, så er det nemt at finde ens taster. Her i venstre hjørne sidder der en fingerprint reader, og Niki siger, at det tager 0,3 sekunder at åbne, altså unlocke den her maskine. Og ja, det går hammerne stærkt. Og i min test, nu har jeg altså haft den her maskine i 14 dage, og den her fingerprint reader har ikke fejlet på noget som helst tidspunkt. Nicky siger også, at der er 60 watt-timers batteri i maskinen med 8 timers batterilevetid, fast 65 watt type C charging, og så skulle maskinen altså indeholde et 5195 mAh batteri. Den vejer kun 1 kilo, den her maskine. Ufatteligt, at man kan smide så meget hardware i den her maskine og så er vi altså nede i et kilo. Den er kun 15 mm tyk, når den er slået sammen. En anden feature på den her maskine er, at vi kan lægge vores skærm helt ned. Altså det her hængsel her understøtter altså 180 grader. Det er ikke helt normalt, at man kan det selv på maskiner, der er noget dyre end den her. Der kan man altså ikke vride sin skærm så langt ned. Det er super fedt, at man kan gøre det her. Og heroppe i Toppen her der sidder det her fuld HD-kamera. Det vender vi også tilbage til. Men øh, der sidder altså en lille privacy slider. Så øh, man skal ikke ud og købe ekstra accessories. Der sidder altså en indbygget privacy slider her. Så det er også super fedt. Og mens vi er ved det, så lad os bare teste webkameraet og de indbyggede mikrofoner på den her bærbar. Jeg lader lyden være helt ro og lader være med at ændre på lyden. Jeg løfter kun lige lyden oppe i samme niveau. Det ser jo ikke så kønt ud, men jeg står altså også på et kontor med en meget, meget hyggelig og lav belysning. Lad os lige prøve at tænde noget studielys. Så er vi på studielys, som jeg normalt bruger, og det foregående video, jeg har set, hvor jeg står og taler, det er altså den belysning. Ja, det gjorde det jo altså lidt bedre kan jeg se, men det er ikke på grund af webkameraet at du skal købe den her maskine. Til gengæld så er alle de andre specs, de er altså top dollar. Hvis vi lige tager den bærbare her og vender den om på siden her, så kan I se her, der sidder tre porte. En HDMI-port til skærm ud, og så sidder der to USB-C-porte. Og det er USB-C 3.2 Gen 2. Det var noget af en mundfuld. Men det er altså fuld featured USB-C-porte. Det vil sige 10 gigabit data transfer, og der er også display out på de her to porte her. På højre side har vi en almindelig USB-A-port, audio jack out, og så har vi en almindelig USB-C 3.1, som er til almindelig data transfer. Det var hvad der var af porte og under motorhjelmen her, ud over Ryzen processoren, så ligger der altså et Radeon 660 Mobile grafikkort på 1900 MHz, baseret på AMD's nye RDNA 2 teknologi. Og så er maskinen fra fabrikken installeret med en Windows 11 Pro. Den er godt nok på engelsk, når du starter maskinen op, men det er jo altså meget nemt at lige gå ind og hente den danske sprogpakke. Det var lidt om specs. Lad os lige kigge på, hvordan den her maskine performer. Jeg har selvfølgelig lavet lidt test, og lad os bare tage den første test, det er Cinebench 23. Hvordan kan den her processor klare sig i forhold til de andre? Hvis vi lige kigger på Cinebench R23, så ligger den her processor fra AMD faktisk rigtig godt i feltet. I single score er den meget, meget tæt på selv Ryzen 7-serien, og den løber også fra den gamle Ryzen 5-serie og 6-serie selvfølgelig. I multicore ligger den en lille smule bagefter, men det er rigtig, rigtig flotte tal her fra Cinebench. Og en anden vigtig ting på en laptop, det er jo altså batterilevetiden. Det er fint, at vi har en stor processor og godt grafikkort og alt det her. Men vores maskiner skal jo altså også kunne holde en god batterilevetid. Og jeg har testet den her maskine, jeg har kørt den helt tør for strøm. Og jeg var faktisk i stand til at putte 5.550 mAh ind i den her maskine. Niki siger 60 watt timer. Jeg var i stand til at loade 64 timer ind i det her batteri. Så det er rigtig, rigtig flot. Jeg har også testet batterilevetiden på den her maskine, og fra fuld opladning og fuld styrke på min skærm, så kunne jeg altså køre en film på skærmen her 7,5 time. Det siger jeg lige en gang til en film, der kører på den her maskine, 7,5 times batterilevetid. Det er meget meget flot batterilevetid, i betragtning af, at jeg faktisk kørte en film i så lang tid. Så batteriet i den her maskine er 100% godkendt, og det er 100% korrekt, hvad Nikkie siger i deres marketingsmateriale, at det her batteri er på 60 watt-timer, og der er 8 timers batterilevetid i den her maskine. Men en af de vigtige ting for mig, det er jo altså kan den her maskine køre DaVinci Resolve? Og øh, jeg kan afsløre at øh, den her maskine kører faktisk DaVinci Resolve rigtig, rigtig overraskende godt. Jeg kører DaVinci Resolve version 20 Studio version på den her maskine. Og i mine test, øh, der fik jeg altså nogle overraskende tal. Jeg øh, renderede et 4K øh, projekt det er ikke det projekt, I ser her på skærmen. Det er bare et tomt projekt. Men jeg renderede et 4K-projekt, som var næsten på en halv time. Og på min egen arbejdsstation, som er en meget, meget kraftig Ryzen 9900-processor, der renderede jeg det her 4K-video på 4 minutter og 52 sekunder. Hvordan klarede den her Nikis så Jo, den lavede det her rendering på 22 Minutter og 4 sekunder. Det er meget, meget flot set se i betragtning af, at det her er en mobile CPU, og det er en mobile grafikprocessor. At man kan sidde og arbejde med 4K-materiale på den her maskine, det er bare fantastisk. Så der er Nikis maskine her, S14, den er altså også 100% godkendt. Lad os lige prøve at tage en øh, live-test her, havde jeg nær sagt, på øh, Diskmark. Crystal diskmark her og så se hvad den scorer. Det er jo altså PCI Express 3.0 der sidder i den her maskine. Vi tager lige låget af om lidt, så vi burde få omkring øh, over 3.000 megabyte i sekundet, men øh, lad os se hvad den siger. 3.536 i read. Det er meget meget fint tal det her, så der er specerne også i orden. Mens den test kører, så lad os lige slukke vores øh, studielys her. Og så lad os lige prøve vores backlit keyboard her. Fn og så F9-tasten her, det er level 1 i keyboard, og et tryk mere, så er vi altså i level 2. En lille smule mere uniform belysning på keyboardet kunne jeg godt tænke mig. Øh, der er ikke så meget kraft i det, men sidder man i bælgeravne mørk, så kan man altså i det mindste se tasterne. Men jeg kunne godt lige have tænkt mig en level mere eller to på keyboardet. Jeg ved ikke, om det er noget, man kan fikse i en firmware, men der er altså to levels her af keyboardlys 1 og 2. Det er, hvad man får på den her maskine. Vores test er færdig. Vi fik 3.537 i Read, og vi fik 3.162 i Write. Rigtig, rigtig fine tal, og i fuldstændig overensstemmelse med PCI Express-standarden. Så det er altså ikke en sløv SSD, der sidder i den her maskine. Man har sat en kvalitets SSD i. Lad os prøve at vende maskinen om og tage låget af. Jeg har allerede taget de Første otte skruer af, og så sidder der altså en lille skrue nede under den her lille sticker i midten. Så vær lige opmærksom på det. Og øh, det er en meget spidst skruetrækker, du skal bruge her for at få de her skruer af. Men øh, man kan altså komme ind og, og kigge under låget. Jeg ved ikke, hvor meget vi kan gøre herinde, men lad os da prøve en gang at tage låget af her. Sådan der. Vi kan tage vores låg af, og her har vi vores batteri. 60... Ved timer 5195 milliampere, og det stemmer fuldstændig overens med det jeg har testet. Jeg tror altså det er et rigtig godt kvalitetsbatteri det her. Så har vi vores blæser og vores køleelement. Jeg har en eneste gang hørt den her blæser køre på 14 dage, og det var nærmest lydløst. Så du får altså ikke en blæser, der støjer på nogen måde. Rammen er lodet på herover, så det eneste, vi kan skifte, det er altså vores SSD her, vores M.2 SSD. Men det er måske også det mest nødvendige. Der sidder jo altså en terabyte i den her fra Factory, så den er nem at skrue ud, og så kan du sætte en 2 terabyte eller en 4 terabyte, måske endda en, en 8 terabyte, hvis du har behov for det. Så det er, hvad der er at gøre godt med her i bunden, hvis man skal ind og, lave et eller andet service. Ja, det her det er Niki S14, et powerhouse af en maskine på søle 1 kilo. At man kan putte så meget power ind i 1 kilo elektronik, det er ufatteligt. Det er også ufatteligt, at den her maskine rent faktisk holder strøm i næsten 8 timer. Og endnu mere overraskende var, at jeg kunne rendere 4K-materiale i DaVinci Resolve version 20. Den havde jeg ikke lige set komme. Vil jeg gå ud og købe en HP eller en Dell-maskine næste gang, jeg skal have bærbare? Nej, det tror jeg faktisk ikke. Jeg tror, jeg vil kigge på andre brands. Heraf Niki måske. De laver altså også nogle andre fede maskiner. Den her maskine koster 466 euro, 3.500 kroner. Prøv lige at kigge ned i beskrivelsen. Det kan være, at der er en rabatkode, der gør, at den måske er endnu billigere for jer derude. Skal man ud have noget tilsvarende, så var jeg ude at kigge, og jeg kunne finde en maskine, der var man til, øh, bare med Lenovo-navnet på, og så koster den altså 5.600 kroner. 2.000 kroner mere, hvis du vil have en navngiven maskine. Jeg skal ikke kunne sige, hvordan supporten er på Nikis maskiner, hvis noget går i stykker. Hvor god support har de så? Det ved jeg altså ikke. Men den her, de sidste 14 dage, den har altså bare spillet. Det er en virkelig lækker maskine, og jeg siger det ikke for sjov. Jeg siger det, fordi jeg rent faktisk har brugt den her maskine i 14 dage. Jeg kan godt skrive under på, at den her den leverer varen. Kan I have en rigtig god dag derude. Vi ses snart igen. Hygge 大海。Ah,